En mail i skolelærer, ja. Hej hej. Hej hej. Men der er en bom lige deroppe. Ret hurtigt, ikke? Okay, vi råbte bare brems til dem. Ja, det var sådan et stykke, hvor det sagde. I skal simpelthen bare kigge fremad hele tiden, ikke også? Ikke kigge tilbage. Bare kigge fremad, vi rækker hånden op, og vi bremser. Vi bremser. Hey, I skal bremse! Men I skal lade være med at... Jeg hopper lige ombord her. Tak, kør lidt. Gør det. Det er voldsomt opbremsning. Skal du køre med dem, Jørgen? Jeg kører med her, ja. I hvert fald ind til broen. Vi skal lige igennem det over, så får jeg lov til at køre et stykke. Her det er bare... Fordi at det gider. Det falder ned, hvis jeg har længere, og jeg kan